så er vi færdige for i dag. Jeg regner med, at I har lavet det der gruppearbejde til i morgen. Så jeg tager side 1, og du tager side 2, og så tager du side 3. Er det i orden? Ja, Vi ses i godt. morgen. Vi ses. Når jeg regner med, at jeg lavede det, I skulle til i dag. Har du lavet det til i dag? Det vi skulle lave til i dag? Ej, det kan jeg undskyld. Seriøst. Ja. Ej, en idiot. Kunne hun ikke bare have lavet det? For helvede, mand. Helt ærligt. Shit. Pis. Fuck. Når jeg regner med, at I har lavet det, I skulle til i dag.